Hej, vi har lavet en undersøgelse om unge, der har haft psykisk hjælp. Vi vil gerne stille nogle spørgsmål om, hvilken effekt hjælpen har haft på dem. De fleste svar var anonyme, men vi har fået nogle unge, der har haft, eller der har været igennem nogle psykisk hjælp. De vil gerne fortælle os lidt om, hvordan de har haft det. Hej med jer. Vil I være søde og fortælle os lidt om, hvem I er og hvorfor I er her? Jo, jeg hedder Nicolas, jeg har OCD. Mit OCD er meget sådan med, at alting skal være perfekt, og jeg ikke kan lide råd og andre ting. Alting skal være perfekt, og jeg gider aldrig at lugte eller noget. Så det er helt vildt. Hvem var der? Jeg hedder Maria, og jeg lider af depression, og jeg har gjort siden jeg var 12, og jeg er 19. Okay. Fuck, du stinker. Ja, og folk tænker altid, at jeg er underlig, fordi jeg er psykisk syg. Og ja, det er noget, jeg er ret ligeglad med. Altså, jeg er deprimeret, og det betyder, at man er ret ligeglad med sit liv. Og ja. Jeg hedder Thea, jeg er 15 år gammel, og før har jeg haft aggressionsproblemer. Jeg blev meget nemt sur, og jeg var også en ret dårlig taler. Og der var ikke nogen, der gad at spille ud med mig. Men det var fordi, jeg blev meget aggressiv. Okay, nu vil jeg gerne spørge jer to. Synes I, at tingene var anderledes, hvis I fik psykologhjælp? Ja, jeg tror, at hvis jeg fik psykologhjælp, så ville jeg måske få nogle øvelser eller nogle ting til min OCD, fordi jeg synes, at min OCD kan tage på forhånd for nu. Hvad med dig? For at være helt ærlig, så ved jeg ikke, om jeg vil hjælpe, men det vil altid være en god ting at have det ude i siden. Have det som vanvittighed. Hvad med dig? Har de hjælpet dig noget med psykologhjælp? Hvordan har det påvirket dit liv? Det har hjulpet mig rigtig meget. Jeg bliver slet ikke så nemt sur længere, og folk de har det meget bedre, når de samler med mig.